De har været rare at have med, fordi de sådan selv har prøvet det, og det har været rart at kunne spørge dem om nogle ting, hvor man skal kigge efter. Og de har også kigget efter nogle ting, vi ikke har. Ja, de har lidt mere erfaring i det også, altså de har prøvet det før. Og... Ja. Altså, så det er dejligt. Ja. Det har været sådan noget med, hvornår har taget været lagt, eller den der, vi fandt ud af, at i ene hus var der en eller anden septitank ude i baghaven, og det anede vi ikke, vi skulle være opmærksom på. Det vidste min far, så det var noget med, at de måtte kun ligge et vist antal år. Hvis den var 40 år gammel, så skulle der graves op, og så skulle... Ja, de har også, jamen, det har sådan været rigtig praktiske ting, vi ikke har anet, fordi vi er første førstegangskøber aldrig har boet i et hus før.